fra CD'en, der hedder Sveriges største dansband, og der klapper hjertan. Og det er jo ikke hver dag, vi får der en af de sjældne her med Torlafjo. Og så har jeg lige fået et par søde sms'er. Den første, den kommer fra Annie. Tusind tak for din sms, Annie, og du må have en god weekend. Og den anden sms, den kommer fra Connie i... Nej, det var My. Det er My. Tak for din sms, My, og Ejgil der. Og I må også have en god søndag. Og så skal vi over til det her aktuelle. Vi elsker 80'erne af Vestegnens absolut største og mest bedste julefrokost. Vi får besøg af ingen ringer end Limar. Johnny Hayes Jazz. DJ og vært er DJ Riffi og Dan Racklin, som også kommer og spiller nogle af de fede 80'er sange. Så find 80'er frem og så ses i den 28. november. Bestil dine billetter på 60 72 10 59 eller læs mere på radiorødovre.dk. Vidste du, at Taverna Rode serverer alle de lækre øl på Nørrebro Bryghus sammen til uhørt lave priser. For eksempel tirsdag til torsdag en dagens ret og en Nørrebro Bryghus til 139. Taverna Rode, så bliver du med. Slagter Lilleholm i Rødovre Centrum har alle hjemmelavede grillpølser og i mange forskellige varianter. Hør blandt andet vores Rødovre-griller, som har fået en guldmedalje. Vi har et kæmpe udvalg til grillen af okse, gris, kylling og lam. Og vi har sandwich til enhver smag, skønne hjemmelavede egnsretter. Blandt andet mørbrødbøde, okernof og boller i karry. Hjemmelavede fejepølser i alle afskygninger. Ja, med vores pølser kan du lave det absolut lækreste pølsebord. Og hjemme vores super populære mørbrødbødgriller. Så der er god grund til at besøge ring til 36 70 43 28. Snakke, og det er højt udsendt den 5. skole af timer på køkken. Mindre omkostninger til klimaanlæg og udstødning, og